Så freeze frame. No. Hej Anne. Jeg vil forsøge at finde afstanden mellem et punkt og en linje. Og det kan man gøre ved hjælp af den her sætning, men jeg vil vise det ved hjælp af en projektionsmetode. Eller ved hjælp af projektion, ja. Og jeg har en linje L, som ligger her. Og så har jeg et punkt, som ligger her, den hedder P, og den har koordinaterne x1, y1. Ja, og da jeg kender, der går ud fra, at jeg kender L, så kender jeg så også normalvektoren. Og jeg går også ud fra, at jeg kender punktet P. Da jeg ved, at afstanden her, som det er den, vi prøver at finde, det er afstanden mellem punktet og linjen, da jeg ved, at den er vinkelret, så gælder det her. Nemlig, at afstanden fra her er det samme som projektionen, eller længden af projektionen af vektor P0P på linjens normalvektor. Det vil altså sige, at den her er en projektion dernede på. Yes. Ja, det kan, og så vil jeg lige sådan prøve at skrive det op, sådan, så man bruger, hvordan man finder længden af en projektion. Ja. Og det spoler vi frem, når det er, vi kommer der til, Sofie. Hvad laver du? Jeg fik en mail. Hvad? Jeg fik en mail. Når den kører stadig? Ja. Nå. Pis. Ned. Yes. Okay. Stopspol. Godt. Og ud fra det her, der kan vi så vurdere, at vi kan jo fjerne det her i anden ved at strege den her ud, og ved at strege derud. Og så bliver det så til det her. Okay. Ja. Og så skal vi så finde ud af, hvordan vi kan finde det her specifikke område. Og det skriver jeg lige herhen. Jeg vil forsøge at finde yes. Og det skal se sådan her ud. Og det er så vektoren. Yes.
Og det kommer så til at se sådan her ud. Nu skal jeg ned i knæ. Yes. Og ja, det kommer så til at se, så ophæver vi parenteserne. Hov. Nå, det kan godt være, den fik mig stadigvæk til det. Så ophæver vi parenteserne. Og det kommer til at se sådan her ud. Yes. X minus B gange Y. Yes. Og da vi ved, at punktet P0, det her vores endepunkt, det ligger på linjen, så kan vi så opskrive, sætte det ind her i. Og det kommer til at se sådan her ud. Ja. Det er fordi den ligger på linjen. Og det er så projektionen P0, altså det er det her. Og da vi ved, at N, som vi stadig ikke har fundet endnu, den hedder sådan her. Det er det samme som yes. Så kan vi se, at når vi sætter den under her, altså jeg ved ikke, om vi skal skrive det sådan, men i hvert fald så kan vi skrive det sådan her, at distancen, eller afstanden P fra punktet til linjen, det hedder A gange X plus B gange Y1. Det skal være Y, det her. Det kan Y1 plus C. Så ved vi så, at det og N, det har vi fundet ud af, at det var i stedet for. Sådan det her. Nej, plus. Hvad fanden? B'en, det er det samme som vores sætning. Det her. Ja. Tak. Fuck, det var... Gud, luften her rundt i min arm.